del Barça. Un Barça partit de la primera fase de la Champions, de la Lliga de Campions, com Hansi Flick recol·loca el sistema i les seves peces de cara a aquest duel, tenint en compte aquestes absències. Fermi podria ser, òbviament, un dels titulars, recordem que va ser titular en l'últim partit de Lliga contra l'Oviedo. Dani Olmo es troba en Salemo metafòrica, veurem si segueix apostant el tècnic alemany per que se'l com ha fet la posició de mig centre, en aquesta posició, per exemple, torna en aquesta competició. Så derovre det er ikke nogen. Der er nok nogen, der går rundt. Og hvis der ikke er, så vi kan lige gå derover, så tager det lige. Det gør vi. Hvor længe skal du være? Du har et fødselsdag eller noget? Ja. Er det bare dig, din mor? Ja. Jeg hører, der er 7 rettighedshaver, det vil sige, det er altså fra alle mulige lande, der er rettighedshaver til kampen, som det har ikke været en masse mange, jeg tror ikke, det er en del af de store Barca. Men det første, der kunne være træningsanlæg, så står vi træningsanlæg, som jo faktisk ligner de store træningsanlæg, vi har forsøgt hos andre store europæiske klubber, men store forhold. Jeg har set lidt utallige situationer fra, og jeg har også været i foran, hvor vi også spiller en kamp, eller en del, hvor vi spiller kamp. Jeg har aldrig været det er første gang, så det er meget sjovt at se, hvordan det lige ligger. Jeg tænker, at det er jo sådan en træning af andre, som København kommer ind og træner på matematik. Jeg var aldrig der.